It's going on. What if God was one of us? Yeah, right? Just a stranger on the bus. Just a slow life. Just trying to make his way home. Ja, men jeg skal bare lige sætte videooptagelse, så jeg følger ned. Ja. Du har så ikke lige invited mig. Men så er jeg ikke rigtig RuneSoul Masters på det min Smurf Max Smurfington. Det er fint nok. Jeg er lige glad. The unseen blade is the deadliest. Just one question. Do-ga-do-do-do-do. Luk nu røven til dig. Den der siger bare, at du skal pick en champion. Bare en. Det er fint. Hvad tog du? Nå. Jeg siger, jeg tror faktisk ikke, jeg er nede imod. Nej, men det er bare sådan, at der er ikke nogen, der kender mig. Ja, det bliver sådan lidt. Ej, det er blevet lidt. Men jeg har faktisk fundet ud af en god kombo med, om det er sæt en soldat, og så kører Q igennem folk, og så dash. Så får du rigtig meget damage af. Så havde jeg været galt på dig, Sandra. Men du har også set mig spille lidt sæt her på det sidste. Nej. Har du ikke det? Jeg har faktisk spillet meget sæt her. Jeg har set dig se en video om sæt. Ja, vi så den der sammen med. Jeg har faktisk også spillet ret meget sæt. Eller en 10 kampe eller ej. En 6 kampe eller sådan noget. Men jeg er lige begyndt lidt. Ja, det regner du altid med. Det er derfor, jeg tænkte, at vi har givet dig lidt udfordring nu. Ved at tage en tre jamme og dårl. Ja, det gør jeg også. Jamen, der er rigtig gode muligheder for place, faktisk. Mest fra min side. Jeg lavede faktisk lige plays her på Lysen her i dag. Først så ultede han mig. Eller så ultede Wukongen mig. Og satte Ignite på mig. Og så sparkede jeg ham væk. Hvor han havde ingenting tilbage i liv. Og så fik jeg lige Q ind på ham. Men Ignite tænkte stadigvæk, at jeg ville dø. Og så brugte jeg W og en healing pot. Og så overlevede jeg lige præcis 100. Lige præcis. Nej, det gør faktisk
Sander, lad lige være med at slå på mig nu. Ja, jeg kan! Nej. Oh my god. Fuck, man, du hører dig. Jamen det er også, jeg kan ikke engang komme i nærheden af dig. Du giver meget mere damage, jeg gør. Nå. Nu føler jeg mig ikke helt fortabt længere. Altså, du, jeg tror slet ikke, du har the edge, men jeg føler mig ikke helt fortabt i det mindste. Bare vent til level 6'erne, så afblærer der. Der er et stykke vej nu, ja. Har du lyst til at prøve lægen igen, Sander? Okay, cool. Jeg tror bare, jeg indså forkert, hvor mit power spike var ikke lige i level 1. Jeg tror, jeg kunne tage dig i level 3. Hvad? Det var ret i power spike, som sætter det i level 1. Jamen, det er jo det, jeg tænkte overhovedet ikke på, at jeg skulle vente på, at jeg havde power spike i level 3 eller sådan noget. Lucian har en rigtig insane power spike i level 1, på grund af kunne. Ja. Og jeg synes lige, vi tager samme sommerlandspils. Nice. Det gør vi sgu ikke. Fuck dig. Ej, Sander, jeg skal lige ind på min main account. Oh my god. Så har jeg skin, Sander. Du er kæmpe bøssemus. Bøssebøs. Bøssebøs. Sander, bøssebøs. Bøssebøs. Emil, hvis du er i tvivl, så Sander bøsse nu. Hva? Jeg siger bare til Emil, hvis han er i tvivl, så Sander bøsse nu. Jeg er klar. Det er faktisk en lorteskin, det der andet der.
Stack Lord sit center. Der står hen at Aatrox counter set eller counter Lucian. Okay. Altså jeg tager det ikke. Nej, selvfølgelig ikke. Nej, det gør jeg. Kan jeg sige det? Nej. The unseen blade is the deadliest. Og vi må godt tage andre eller spils. Ja. Ja, men jeg har ikke de samme masters på den her center og runes. Nej. Så bare. Det er så bare at tage det mest optimale, eller hvad? Ja, jeg gør det. Nej, jeg har en side med fuld armor. Udover en. Nå, det har jeg nu ikke lige. Nej, så lad mig med det. Ja, men jeg tager en, der minder meget om. Ja, ja, det er nok. Det er fordi, jeg har en, der den er lavet til at counter, hvis de har en set-type på holdet. Fordi jeg ved, det kan være. Ja. Ej, det irriterer mig den anden skin, jeg har det lorteskin. Jeg håber, jeg havde det hvide skin. Men sådan er det jo. Nå, jeg går lige. Det har sådan en blå ting, jeg kaster med. Der bliver du overrasket, var det nu, Sander? Det er mega. Ja. Du må ikke tage tilbrug i en vens. Det gør de da, da de spiller de pro. Jamen, nu så jeg lige her den anden dag, hvor jeg så Soga spillede mod dem, og de spillede generelt, der tog de tit teleport. Det tror jeg godt, jeg måtte. Ja, det er godt nok. Nå. Det må du ikke kaste op lige så. Nå, okay. Den er fandme fra en mening. Jamen, det ved jeg ikke. Da de spillede for sjov sådan en mening, der tror de bare sådan, at det er fair nok. Det lyder da som et god spil i en mening. Ja, det er jo, der det giver dig sådan en free back. Men du har større dueling potential end mig, og det er relativt godt i en mening. Så slemt er det heller ikke. Det er faktisk ikke så slemt in-game, det her skin. In-game ser faktisk ret fedt ud, men på billedet ser det helt vildt grimt ud. Ja. De burde bare holde det der, beholde det der i main. Ja. Det fungerede så godt. En ting er, at de tog ned som game mode, der var masser af men de kunne da godt beholde det som custom mode. Ja. Det var cool, de har ligget det. Jeg tror faktisk, at det er også meget sundt, at vi i main er 2v2 og sådan noget med hold generelt. Hvad? Mike har lige skrevet til mig, at jeg ikke kunne have teleport. Hvad? Den gik da lige igennem dig. Uuuuh, dem outplays!
Ah, fuck! Jeg skal have XP for lortet. Gå nu væk! Nej! Fuck! Nej. Jeg havde health pot, heldigvis. Nå, der var en dum du ikke havde taget til på, var Sander? Jamen nu kan du få et free back, og så har du fordelen. Ej, men jeg mistede også noget på, at jeg måtte tilbage. Altså... Hvad? Kan jeg nemlig godt, Sander. Jamen, jeg har ikke råd til andet. Ja, det havde du godt nok. Oh my god, den havde jeg glemt. Yes! Jeg siger ikke, at det var clean det der, men jeg vandt. Ja. Jeg havde også glemt, at det hedder Barry, og så bare sådan... No! GG. Er det final showdown nu, Sander? Og er det så med eller uden teleport? Det er uden for en teleport, men du er bare en idiot. Er der free champions igen? Free champions. Så skal jeg lige ind og kigge. Tager du den samme champion, Sander? Ja. Okay. Skide godt. Så tager jeg Aatrox. Hvad? Ja, men der har kun 30 sekunder, Sander. Okay, ja. Jeg tror, jeg bestemte mig. Men... Ej, jeg ved sgu ikke, om jeg bare skulle sidde igen. Hvad? The Mikkel Master, der er bare for folk til at glemme, hvad de vil. Death is like the wind. Always by my side. Nå, nu skal jeg lige huske at tage til på det. Ja, jeg var fandme tæt på at glemme det.
Is a leaf's only purpose to fall. Dying's the easy part. 30 seconds until minions spawn. Justice. That's a pretty word. The road to ruin is shorter than you think. Minions have spawned. This blade never gets any lighter. A door! Yeah. A sword's poor company for a long road. I will follow this path until the end. Det er et heldigt svin. Jeg siger bare, at det var ren held, og ikke andet. Og du var lortlort, og du havde færre minions til mig. Hvad? Og du havde færre minions til mig. Det ved jeg godt. Det sad jeg også fyr på. Men, Sander! Thank you.
det er faktisk længe siden, jeg har haft en name, og tænkte, det er egentlig så nemt. Ja. Og så er alligevel tabt. Ja, men jeg kan bare YOLO. Jeg tænkte nok, da du gjorde det, så tænkte jeg, det der, det får han ikke ret meget ud af, du ved, fordi jeg er så tæt på mit tårn, så jeg kan sagtens... Jamen, jeg er heller ikke særlig god duler. Jeg har slet ikke koncentrationsevnen til det. Nej. Det er for det bedre. Når du flygtede, så havde jeg range for det, du ved. Ja. Så burde jeg ikke være med i game længere. Nu er jeg så på vej ind, fordi jeg skulle reboote. Det troede jeg ikke, du var. Men det var ikke ud af game for dig. Nej, det var ikke. Jo. Nej, det var ikke. Jo, det var sgu da. Nej, det var det også. Så valgte du at gå ind igen, fordi... Nej, reconnect. Det gør vi lige også nu. Nu har jeg lukket browseren helt. Prøv det. Sander, jeg siger bare jeres game crew billede ser meget gay ud. Fire drenge, der står ud, fem drenge, der står ude i skoven. Hvad? Nej, der er ikke. Er det det? Men det siger stadig, at jeg skal reconnecte. Det ved jeg ikke, jeg er gået helt ud af nøjde. Så prøv at reconnecte, og så gå ud af det uden alt det fire, men ud af det ved at trykke quit. Det kommer. Det her spil må ikke stoppe mig. Det ender med, at en af sådan bare pushe den ind. Det gør jeg altså bare til, jeg vandt, jeg vandt. Kan du ikke huske? Jeg har en pony på den, prøv at vise mig der. Kom lige der. Er din pony der oppe i vejret, eller hvad? Ja, flyver. Når den vinger. Jeg siger bare, det er gay, det der. Det der, det kunne lige så godt være din pædofiles fangruppe. Det er det også, Mikkel. Prøv at se, hvor skummet det der ser ud. Det ser ikke skummet ud. Det gør det sgu da. Der er ingen, der er nogen af de dyrs, der ser lidt småkyldt ud. Så må vi spille det, Mikkel. Altså, push ind. Ja, jeg pusher ind. Det gør jeg også. Og så pusher du ind. Jeg overvejede faktisk at starte E-level 1 for at bare kunne push waven. Så har jeg også failet den første kue, ramte ikke nogen minion. Jamen, det var, hvad jeg havde forventet. Så jeg synes, vi skal begynde at bruge jeres ranked 1 mod 2. Det tror jeg godt, jeg kan klare, Sander. Ja, det tror jeg også, Mikkel. Jamen, jeg var bange for, at jeg kom til at slå dig og få minion-aggro og miste en hel masse liv på det. På grund af min rådighed. Det er rigtigt. Men det giver også meget up in your face, jeg bare kan dash igennem alle minionsene.
Så nu, hvorfor går du om bag tårnet? Den skulle godt nok charges op, hva'? Ej, nu er ikke mere mana, hva'? Det er godt, at Yatsu ikke går på mana. Du kan bare lukke røven, kan du? Du er også level 5, og jeg kun level 3, det er ikke fair. Hva? Jeg skal pushe mod dig. Du er level 5, og jeg er level 3. Skulle du fordi jeg var AFK længere end du var? Det skulle du fordi jeg var AFK længere end dig. Men så stakker jeg bare E, før jeg kan pushe endnu hurtigere. Lorde Seraph! Lorde, lorde, lorde Seraph! You bastard. Nå, den går over muren. Gik over muren. Jeg overvejede faktisk også at starte Boot Center. Fordi at så kunne jeg dodge der, og så det går også godt med en passiv. Man ved ikke, om man får lidt damage af det. Ja, try to do something about that, bitch! Nej, du hej! Du er så fucking heldig! Jeg er heldig! Hvor dårlig er du også? Ja, det siger du jo. Lorde Seraph! Så ja, lige om lidt, så får jeg mit ulti-center, så skal du være bange. Når jeg spillede mod Chris, så skete der næsten altid det, at han vandt relativt tidligt. Så trækker bare fuldstændig tilbage snart, og så kan han tænke mig over, at jeg ikke har mange kills. Du er bare heldig, Sander. Lort, lort. Ja, men sidst havde jeg ikke fedt mindre, så var sådan... Nå. Så næste gang, så får jeg dig. Du aner ikke, hvad der rammer dig. Ja. Og så kan du se, åh.
Ja. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at spille noget mere i Yasuo. Og sat og sådan lidt. Ja, som dig. Du kan godt lige spille Yasuo. Pisse gay! Til hvis jeg bliver ganket af mig selv. Fordi så god jeg er nemlig. Jeg kan både være min midlane og din jungler. Ah! Nej, hvordan fanden? Du har bare for meget damage nu, Sander. Du er så heldig, Sander. Hva? Jeg forstår ikke, om du begynder med at udstå massivt bag min XP allerede. Jamen, jeg kan godt outplay dig. Ja, det kan jeg se. Du er bare heldig. Ja, det er godt. Hej gutter. Tag. Eller hej. Jeg skulle sige for sanden, at han er lortlort. Hvorfor er han lortlort? Fordi han er heldig. Når man spiller hvad er han nu lavet? Jamen, vi spiller en med en, og så er han heldig. Men han er stadig dårlig. Mads, har du hørt den der nye sang fra ham der med The Fox? Nej, jeg har ikke hørt den endnu, men jeg kan godt se, at der er lavet en ny. Det er fucking dumt, men... Nå, Sander, de andre venter på os. Ja. Jeg kan finde han synger om Knob. Jeg rører dig ikke, Sander. Det er da fedt, jeg slår på mig, det ikke rører dig! Du er så syg. Tryk mindst. Hvor rodet kan være. Vi har ikke lyst til at spille det færdigt. Den er okay, men den er fucking mærkelig. Vi har ikke lyst til at spille den her i en færdig, vi kan bare ikke komme ud. Vi har brugt genstart. Det var alle de andre også. Ja. Jeg tror ikke, så kan du ende nu, Sander. Nej, du kan ej! Du er lort, lort. Lort, lort, lort. Var det dårligt. Det er fucking dumt, er Blaps egentlig kommet på endnu? Han skrev noget lige før. Ej, det er faktisk tid siden. Han er joinet, hvad er det? Hvad er det? Ja. Holdet, jeg har invited. Han har accepteret. Nå, nu ser du til alle er begyndt at være klar, Sander, så bare tage den sidste. Han skriver, at vi er klar. Så.
Det er faktisk relativt sent, man kan sætte den. Den troede faktisk, du ramme med. Den sidste har du kastet. Jo. Jo. Så mangler vi bare Mikkel. Til at acceptere i hvert fald. Og så skal folk tage linje opkald. Der kom den ene. Så har vi den anden. Ah. Altså ret sikker på, at jeg tog slet ikke damage af det, Sander. Jeg så, du tog damage. Nej, det gør jeg ikke. Du kan ikke stoppe med din mur, kan jeg også lige stoppe. Jamen, jeg har upplayet dig. Ja. Lad os starte. Skal vi give Jimmy opkaldet? Nej, Jimmy er ikke så vigtigt. Bare starte, eller hvad? Nej, Nas. Men kom, jeg var ikke klar, han ikke var i opkaldet, faktisk. Det er vist, hun kan lave. Så. Det er sgu da en fed sang. Den er okay. Den er sgu da her sej. Starten er godt nok dårlig. Jeg synes den er sej. Men ja, de laver nogle sange om nogle underlige ting. Ja, det er meget fedt han gør det. Ja. Det er fucking fedt han har kunne lave en sang ud af det der. Altså hvad fuck. Ja, den er jo meget god altså. Forskel. Okay. Jeg tror ikke, man er så kendt. Åh, det ved jeg sgu ikke. Jeg synes, den var bedre end den der What Does The Fox Say. Det var bare fordi, den var mærkeligt, og ikke fint nok på. Den er ah, så kunne han være der. Godt, Lars. Ja. Men Mikkel, vi prøvede at genstarte vores launcher og alt muligt, men bare med at sige, at spillet eksisterede. Det blev helt om, at vi kunne spille det færdigt. Wow. Det er nogen af jer der? Nå. Wow. Tak. Ja, okay. Er nogen af jer, der har prøvet ham den nye? Nej. Ja. Er han noget værd? Det tror jeg. Han tror, han er rigtig, rigtig stærk lige nu. Jeg firstbander ham så. Ikke hvis vi firstbander ham, nej det er skal lige snakke med ham der, det er jo den der. Ah, nej, lige mig. Jeg altså pick over dig. Tror ikke, vi skal firstbander ham, for jeg regner med, at de banner ham. Men jeg pick tror, vi skal banne ham som sidste band, hvis det er, de... Vi bør af med Tristana også, når vi ikke har first pick. Det kan vi ikke give fedt. Dem. Tristana, så skal vi også af med... I kan se, om de banner hende, hvis der er. Hvad er det, vi banner hende? Nej, ikke Morgana. Morgana, Ryze, Yashu. Yashu? Så ban Tristana. Hvis I kan spille Yashu midt, så vil jeg gerne det. Det skal du ikke. Nå. Man kan høre, der er en, der har lagt planer. Så ban Yashu. Jeg siger bare, at nogle af de planer hedder Leona Blast. Jeg siger bare, at de her first pick, og sidst vi gjorde det, der knippede de også, hvor Mads sagde, at han var dårlig. Ja, men det var fordi, han ikke fatter, at Joshua er bedre end Zed. Jamen, det var nu ikke så meget, det var den anden Mads. Ja, det ved jeg godt. Ja, okay. Men det var ham, der sagde, at Joshua er mig nem nok. Lige meget hvad. Det lød bare så godt, at han sad og boldede og sønder sammen med sin Morgana eller Ryze. Ja. Jamen, jeg er ikke bange for... Hvad siger du? Han sagde, at han ikke var bange for ham, og så døde vi bare. Åh, ja, for fanden. Skal banne og siger, eller hvad siger du? Ja. Ja. Det var sygt godt, at han sad og ude og hele vores hold. Ja. Ham har de ikke. Jamen, han kan ikke noget. Så altså, ban Ryze. Nå, de har ikke Azir, eller hvad? Nej. Så kan vi tage ham. Nej, der er ikke nogen, der spiller ham godt nok. Er han ikke god midt? Jo, der er ikke nogen, der så spiller ham godt nok. Hvem skal jeg tage? Lucian, tror jeg, vi skal have fat i tidlig. Han er ret contested, så Tristana er væk. Lucian, og så Kha'Zix. Yes! Jeg logger ind, inden du skifter mening. Har I hørt om det passer, at der kommer en Victorias Cassiopeia skin? Nej. Det er Morgana? Nej, det er ikke Morgana. Folk siger, det er bekræftet, at det er... Nej, fordi du kan se det. Det er Morgana. Det er, jeg så på Facebook. De tager også altid en fra, der er brugt i sæsonen, og Cassiopeia er overhovedet ikke blevet brugt. Jamen, jeg så bare på Facebook, at de havde confirmed, det var... Jamen, det står der meget af, altså noget der. Jeg har også set på Facebook, at de har confirmed, det var Morgana, så... Og så de har confirmed, det er Malta har, men så sagde ja, jeg har set, at folk confirmed, det var LeBlanc. Jamen, jeg har ikke set det noget. Skal være noget rigtigt nogen, jo. Fordi det passer med... Jeg har set Riot confirmed, det var Morgana. Nå, okay. Det er også hendes markings, der er på det.
Der er også nogle af markedene på Cassiopeia'erne med den der diamant i panden og sådan noget. Der er også nogle af markedene, der passer til Syra. Ja. Hvad har vi med CC i midten, vi kan bruge? Vi har Syndra. Er der ikke andre? Jeg er ikke særlig god til Syndra. Jo. Bare et andet, der har CC. AP. The cycle of life and death. Er det ikke dumt at sætte? Janna er fint nok med mig. They will die. Hvad har I to spillet? Barry er begge to. Barry er Ignite. Vi spiller en lane. Nå, okay. Jeg fandt ud af, at det åbenbart er meget svært at spille med Exhaust, der hvor du plejer at flash. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg åbenbart bytte rundt på lortet, så jeg spillede helvede til i går. Mm. Altså, ikke, det er ikke der spiller rank, du er ikke der, du er... Nej, der spillede du også helvede til. Gør jeg. Men det var ikke derfor, du var en anden grund, tror jeg. Rigtig. Og det er du helt sikker på, for du spillede altså dårligt. Jamen, jeg tror ikke, det var det. Så Kasper, det er ikke for sin. Du har kraftedet med dårligt. Ja, det ved jeg godt. Spilte du dårligt, hva'? Det er jo lige før, jeg prøver at gøre det igen, altså, for at se, om det bliver bedre. Så tror jeg ikke, jeg kan sende laps ned til dig. Nej, men spørgsmålet er sådan, vil du kunne tage Morgana Wayne derinde, fordi... At jeg ved, at jeg kan vinde den lane mod Riven. Ja, det kan jeg godt. Det tror jeg faktisk sagtens, jeg kan. Ja, okay. Hvad vil du gøre? Nami, vi har foreslået det her setup. Nej. Laps, lad du være med den fucking Saiyan der, mand. Har du kæft en eller anden dag, for at også spille det? Nej, jeg skal have noget, der kan disengage bedre end Nami. Thresh. Nami, hun er... Thresh. Nami er ikke god disengage i lane. Hun er god disengage i teamfight. Thresh eller Braum. Jeg foreslår Thresh. Braum. Vi skal have Braum. Ja, Braum er okay med OP med Lucian. Ja. Hans passive, det er fucking ulækkert. Ja, de to sammen, de boller. Okay. Og det holder. Det er en kill lane, der. Men jeg vil gerne have, I starter, hvad det hedder, rød, fordi at jeg har virkelig brug for den XP at komme i level 2 samtidig med hende. Alright. Det betyder så meget, den lane. Det betyder simpelthen så meget for mig. Laps. Hvad streamer han, eller hvad streamer han ikke? Jeg kan godt lige... jeg streamer faktisk allerede nu. Ja, det burde du gerne. Fra Laps, en lige outplay Sander, men han var heldig. Ja. Og Mikkel outplayede mig totalt så meget, så jeg fik 5 kills. Og så virkede den champion, han brugte, og så blev det confirmed. Vi behøver sikkert vort den her, men vi ved, at Rilly går top for kampen af. Jeg er nødt til at gå og pisse, ellers skal jeg ikke holde hele gamet. Jamen, så går jeg sgu og skide også. Det... Jeg kunne have gjort begge dele. Det er ikke en vores toilet, men så går jeg da også derude. Oh, fuck. Altså, I skulle ikke skide med mikrofonen. Det lulte godt, synes jeg. Nå? Er det en kat, eller? Nej, en dør. Café Inn? Café Inn? Det hedder de. Ja? Det skal være et fedt navn. Jeg tjekker lige deres leaks. Det er delt lige med et sejt skin, det der, Mitzi. Ja. Det er, jeg har også fået det. En rigtig, rigtig, rigtig lækker person. Vi er måde. Silver 2. Guys. Nå, start lige forfra, ja. Silver 2. Silver 5. Platinum 5. Silver 4. Silver 5. Så... Hvorfor skal jeg være mod plat? Ina! Er vi bange? Skal vi lane switch midt, måske? Og Rihanna i bunden? Og så går vi to i midten og boller hende. Det er first time, Katrine ranked. Nej, jeg skal nok klare den. Alright. Ja, og Rihanna er stadig en lane bully. Jamen, Katrine counter Rihanna. Nå, okay, det vidste jeg ikke. Nå, så skulle vi nok ikke have taget Rihanna. Nå, Rihanna kan ikke gøre noget med Katrines ulti. Jo, ulti. Jamen, Rihannas ulti har lige så lang cast time, som Katarinas ulti har duration, der. Altså. Ja, men hun er god nok i teamfight. Jeg tror faktisk heller ikke, at Rihanna var det rigtige pick i den her. Det må måske være, at Ahri havde været bedre pick. Ahri er også god nok til. Ja, det har faktisk været det rigtige pick. Hende er ikke god nok med endnu. Er du forkølet, Mads? Jeg er syg, ja. Både min hals. Nå, nej, så skal I skal ellers starte blåser, fordi jeg skal ikke pulle den her. Ej, det var fordi vi har sættet ud og spillet det der spil der, så dørene var åbne og lukket hele tiden, så der kom træk jo. Nå. Så... Det er bedre sted næste gang. Ja, det er nok en god idé, fordi jeg bliver i hvert fald syg på grund af det. Loop.
Men i det mindste ånede du derude, Mads. Jamen, jeg har jo tændt mig, ikke? Ja, jeg var temmelig vild til det. Ja, okay. Jeg tror heller ikke ham hende nede på gyngen havde det så godt. Ej, vi har tre gange Ignite. Skal vi hernede af, eller bare blive her? Nej, vi er ikke, ikke fuld team. Det var skidedumt, dem ude på gyngen. Hvad lavede de? Sov. Sov. Hvorfor? Hvorfor det? Fordi de var trætte. Jeg gjorde det til sidste lane igen. Altså ikke det super, jeg så lige var med sidste. Det var fandme dumt, Blaps. Der sov jeg en halv time ude på gyngen, midt på, altså midt på eftermiddagen. Ja, det var noget andet. Fordi jeg var træt. Jeg havde kun sovet 4 timer. Ja, de sov derude en lille nat. Ja. Var det ikke ham der, de grisen, der var en af dem? Nej. Han jeg så lå, ikke, det var. Han lå også fandme også derude til et også, mand. Nå, 2 gange, hvor vi kom ud om natten, for... Ja, der, lå, der skulle jeg til at hoppe op på den gyngen, der er så stor, så kraft med en eller anden snorke, mand. Er det grisen en anden end grisen? Eller det, er det samme? Det er den samme. Men hvad nu det hedder... Mads er moving nok gang med for at få den... Lane snowballing. Ja. Ja. Bare så du ved det. Så det skal vi nok også gøre. De har meget snowball i lane også. Alle tre. Vane, Katarina og Riven. Ja, men Mikkel er en platformspiller. De er helt sikkert på, at snowballing. Ja. Hvad var de igen? Alle var silver undtagen i midten. Ja. Okay. Og det var lavet silver generelt. Så vi har tabt, eller hvad? Er det det? Jeg håber jeg fandme ikke. Jamen, det er jo silverspillere. Ja, men var det der sagde sådan, det hele er silver, det er jo ikke OP. Spiller vi mod 4 Betty'er? Ej, de er ikke bronze. Ja, Betty han er silver. Ja ja, lidt endnu. Okay. Sikken optimist, men... Ja da. Han havde ikke lyst til at blive ramt af den der, det skal jeg være helt ærlig, han ramt. Det kan jeg da godt forstå. Den vil jeg gerne blive ramt af, så. Men så er jeg også kun for god ordens skyld. Jamen, vi burde også kunne til at lægge en rigtig kraftig lige nu. Ja, altså, jeg havde også lidt heal til dig, ved hjælp af det der item, jeg har købt. Oh. Nå, no, Mads, bare lige... Nej, undskyld, Kasper, bare så du ved, jeg skal ikke have nogen gangstop. Han har sammen en red buff, Momo. Frækkerne, Momo. Det er ikke trækket noget også af deres? Nej. Super. Skal du ikke snart have et level up eller sådan noget, Morgana? Det kunne da være rart for dig. Hende der Morgana, det er ikke. Nej, vi laver ikke det der. Nå, hvis jeg havde ramt, så kunne det være, at du havde fået et skud med en. Ja. Det var bare, jeg overvejede det. Ja, ja, men vi behøver ikke risk noget. Vi er mod lægen. Vi burde vinde lægen. Hvis det ikke sidder sig, så gør vi. Jeg dør bare væk. Au! Nu dør jeg fandme også. Jeg gik ikke langt nok ud. Nå, men nu kom jeg da hurtigt hjem og shoppe. Nå. Du, det var alligevel ikke så cute. Ja, mister man egentlig sin kill-dead ratio på execute? Nej, gør du ikke. Okay. Så dum er Riot ikke. Okay, jamen jeg skal bare lige vide, fordi de er rimelig dumme. Nå. Jamen nu har vi også det der brød. Nu prøvede vi kunne virkelig smadre den botten, ikke? Ja, og Morgana, hun er stadig kun level 2. Ja, mød. Nej, jeg var til med Morgana, der fik killet på mig. Det er jo super perfekt. Smart. Så er det jo worth the dive. Ja. Vi er også foran i CS, hvor en døde så sydligt. Ja, men det var fint. Det var fint. Nå ja. Åh nej, nu dør jeg. Må jeg ikke dø, Jimmy? Det der passive shit lige nu, det går af. Fuck, om du er midt igen. Ja. Nu skal du ikke rammes mere, vi skal lige have de creeps der. Åh, godt.
Jeg kommer igen. Åh, så går han fucking den vej, den kælling. Jeg har så den der. Ja. Vi skal have Warriors try. Ja. Jeg har Sidestone allerede, så det er fint. Ja, det så godt. Mumma. Hej. Ja, det hele, jeg ved ikke om det er nødvendigt, men Heller safe than sorry. Lige præcis. Heller safe than sorry. Sådan. Ja, ikke. Åh, drop det. Der er Mumu. Hops, den sagde jeg. Åh! Oh! Så det åbent. Ah, fuck. Jeg troede ikke, hans basic attack ville være så langt. Nu må du bare ikke blive stunnet af noget. Assist top. Jeg tror, han recalled han low. Oh, dude! Åh, oh, hvor det godt, det der. Fantastisk spillet. Det er lige meget. Jeg sagde, jeg lød lige stikken, men jeg kunne se, at jeg kunne få et kill på banen. Hun baggede med. Fint, jeg skal jo egentlig bare dø. Jeg er jo egentlig bare din kludedukke. Jeg spurgte ikke dø til de der creeps der. Nej, styr på det. Så jeg ved godt, det er så meget risky ud, det der. Men stadigvæk midt. Ja, missing midt. Fin gang af mamma. Missing midt, eller hvad siger du? Ja. Men hun baggede højst sandsynligt, men hun recorder op, ja. Hun nu er hun så kun level 4. Oh, det er jo smukt det her, Blas. Jeg recorder nu, så. Ej, der kommer lige minions. Den skulle man da være skræmt, man ikke lige. Og så bagefter, så kommer lige minions igen. Jeg har chikaneren. Ja, så tag den. Så snart den er væk, så recaller jeg. Med løgn på, åbenbart. Sådan der, så går det. Eller. Så går jeg op i midlane. Ikke mere creepy. Jeg starter blue. Hun går måske top. Eller går hun også red. De går så red. Mumu er top. Hvorhen? Svej. Katarina er nok med ham. Jamen, det startede jo helt fint, Mads. Det var det, jeg sagde jo. Ja. Ja, det kan ikke gøre noget ved. Ej, de gik nogenlunde, eller de gik meget deep, eller? Jeg går tilbage i vores lane. Ja. River kan godt lide longswords, kan jeg se. Ja. Jamen. Hun får ellers tårnet. Yes, yes. Bare væk. Red buffen op. Kommer til. Red buffen er her. Og blue buffen er der også. Men good job. Ja, deres buffs op. Kan vi tage dem? Blå er nok ikke. Jeg har fået deres blå, så. Jeg har en af de seks, så. Jeg har deres blå. Okay. Husk lige den ward der. Godt, du ikke ramte væggen. Så, ej, men det ryger sgu nu. Hvis jeg smidt. Jeg må godt svære over. Riven er midt. Jeg water lige try. Og hun er pænt meget magic sidst også. Der stod Katarina! Dude! Shit. Fucking kom godt i den her. Hun stod bare og kiggede i den der tri-boost der. Pas på, Mads, du har ikke... Jeg stadigvæk havde flash, man. Mads, du har ikke noget armor, så pas på. Jeg ved det godt. Katarina er tilbage. Riven væk i fra midt. Wow. Hvordan vandrøg den der imellem os? Riven er top. Fordi vi er gode, Blas. Ej, det må være en god grund til det. Meget tower hernede. 800. SS. Har du taget blueen? Nej. Go nu! Bare lige sørg for, at de ikke tager den. Katrine er stadig. Katrine bot, Katrine bot. Hun er hernede. Jeg ved det godt. Er Mumma eller hvad? Jeg har ikke sovet til hende.
Jeg kommer med. Der er Exhaust nu! Er Moon bag dig? Moon! Nej! Hvis jeg havde fået taget det der... Oh, no. Nice, ja, nice. Ja. Får du også hylden? Hvad fuck laver du, mand? Han hacker. Det tror jeg også. Oh, ja, sådan fint. Nice, guys! Good job. Åh, der er en sur Katarina der. Ja, hun får ikke så meget på de der runder hernede i bunden. Vi kunne overhovedet ikke kill der. Ja, hun fik et kill. Fordi vi blev overrasket over, at Moon også kom. Det havde vi ikke lige set. Ja, den havde jeg sgu ikke lige set, ellers så havde vi hende fint. Ja. Og jeg har fået pusset rigtig godt på midten, så det er det værd næsten. Men jeg kunne have healet dig, Blaps, hvis jeg havde noget at reagere på, at vi healet var kommet op. Jeg tror ikke, det havde ændret om. Altså, det havde ændret på, hvem der fik kill. Ja, det kunne få Blumas. Ja. Så er Mikkel. Han siger ikke engang. Han siger ikke engang noget. Han nakker dem bare, så... Ja, jeg skal lige koncentrere mig, fordi jeg blev gangtop, så... Jeg er på vej, Blab, så du laver det nye shit. Du tager muligheden. Tak. SS Midt. Jeg kan bare lige creep. Jeg går tilbage. Ja, det er SS Midt. Pas på. Hun går bot. Hun kan komme bot. Det er ret sikker på, hun gør, faktisk. Ja. Det er ikke bare kommet væk, Blabs. Op til minion. Ja. Super. Jeg skal bare lige have en stun ned, før jeg bliver ramt af det der. Pas på, for de kan godt dive, da de så der. Ej, så kan de ikke. Det ville være dumt af dem at gøre det. Back også. Men vi skulle nok lige have farmet waven først. Men vi fik midt lane på det. Jeg blev fanget i en lidt uheldig position, fordi hun skød mig ud af. Og så er sådan, så kan jeg sgu lige så godt bare... Så må vi gå all in, du ved. Det var ikke en bevidst engage, jeg fik lavet der. Det var bare mig, der fik fucket op position, kan jeg se. Ja. Så det var derfor. Hvor fanden skal den rådder stå? Hvor skal vi sætte den? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, jeg kan sætte den. Åh, der er en smukt. Nå, der var en råd heroppe, det skal jeg ikke. Det er så smidt. Vil vi have dragen? Og det var bare fordi, jeg var klar på den, så hvis vi skulle have den, så kunne jeg godt. Om 35 ja. Sekunder har jeg teleport op, så jeg synes, vi ned nu, så kan vi tage den. Der er mission mode. Ja. Også et par venner. Ellers skal I vente til, at jeg pusher op til tårnen. Vi skal ikke lege her lige nu. Ja. De er klar til at gå nu i hvert fald, for os. De mangler vane, ellers er de klar. De er nok rådt inde og pittet. Riven kommer ned. Vi skal ind i vi skal op med. Jeg presser top, så de er nødt til at gå ind til top, og så har jeg teleport til at komme ned. Right. Og pas på der, Blaps. Bare hold den, så har jeg top-tårn nu. Jamen virker. Jeg holder. Wow. Du er en kraft om væk, den var jeg så. Så hvis der er ingen, der gider dø. Alle havde til sammen 100 HP derinde. Åh, der var der nederen, mand. Så er Riven og Morgana. Det er ulækkert. Og så Katarina for HP. Ej. Ja, det er jo sådan lidt. Mand. Ah, hun lever endnu. Jamen, det fik de rigtig meget af, det der. Mm. Og de fik killsene på Katarina. Det er også bare uheldigt, vi har alle killsene på dig. Vi kunne godt bruge nogen på Kasex, hvis det var muligt. Jamen, det er egentlig ikke så uheldigt, fordi... Folk klumpede for meget der generelt. Der var ingen grund til at stå i det område her. Nej. Vi skulle bare vente på Mikkel pushet. Ja. Mumma over ved din buff. Jeg tager den store. Fint nok, jeg dør på det. Du har masser med dig her. Ingen af jer mander. Prøv at push bunden. Jeg er på vej. Fint. Push er hårdt. Vi tager, der kommer nok nogen, der ganker jer. Det tror jeg ikke, fordi jeg lige var oppe af jer. Ja, der var to. Der var to her.
Men jeg tror, de kommer ned nu. Midten. Fordi vi har forladt alt pres. Ja. Hvem kommer der? Morgana. Vi smutter hende af det. Vi kan også tage næsten hele tårnen. Ja. Fint. Ja. De har en vision ward der. Ja, men jeg tager sgu ikke op og clear den lige nu. Svin er væk. Yep. Vi skal have cleared ward herinde. De ved, vi er her. Laps? Jamen, jeg kan godt clear ward den. Jeg er bare bange for, at de tager os. Fordi de ved, vi kun er to. Nå, jamen, jeg skal nok tage ruben. Det kan jeg sagtens som Lucian. Jeg kan ikke se Riven top. Vi har brug for hjælp hernede. De har en ward inden den der busk. Hvorfor? Hvad er de fighter om lige præcis? Drag. Jamen er den ikke væk? Nej. Nå for helvede. Det tror jeg nok. De har ikke HP. Nå, så tager jeg lige den her minion, så kommer jeg. Jeg kommer ind nu. Nå. Så kan vi pushe midten op imens, guys. Lars, du skal bare køre attack speed. Men så skal jeg have mindelsen eller hvad? Ja, yeah. What? Lag? Skal I gøre det der? Mindre godt, men... jeg sweeper pittet, der står en ward her stadigvæk. Det er blodtørstige, de svin der. Okay, der er mange dragon. Det er helt lort. Vi spiller lidt op lige nu, guys. Kom herover med Sander. Push mid. Det kan jeg ikke. Jørgen. Hvis der vi kan presse dem hen til at push mid, så... Så kan vi ende med at vinde på det her. De kommer nu, guys. De kommer nu. Ja. Nej, det gør jeg. Jo, nu. Ja. Og de burde komme nu. De flubber for sandsynligt, men... Ja, jeg skal ned og defend vores bot. Der er de. Og Riven fik blue buff. Fuck. Da fuck. Før havde Mumu den. De pusher midt. Mumu står der. Mumu står og græder i busken. Ja, Laps, du skal ind og defend. De kan ikke gøre det der alene, de to. Jeg kommer ind nu. Go! Wow, jeg bliver smadret med her. Sygt, der er noget. Hold da op. Fedt! Push mid! Det er lige meget med, at Mumu bare push. Jeg kunne lige pludselig se, at jeg kunne komme fra en rigtig god situation, hvis Orianna ultede det. Det ramte rigtig godt. De havde sindssygt meget AOE der. Jeg var godt prøve at tænke det lidt. Det ramte altså godt der AOE. Det ramte nemlig rigtig. Sådan, jeg kunne lige pludselig se, hvis det Orianna ultede kunne samle dem, så kunne jeg altså sagtens lægge noget damage ind der. Og så fik jeg min den der wither, eller den der... Ja. Gør det. Top farm, ja, kan down, godt lide shit. Down. Ja, men jeg tager top farm. Ja. Rigtig godt spillet, dreng. Skynd dig. Skynd jer, dragen. Fordi jeg har sat en ward, som de højst sandsynligt lige nakker, inden de går dragen. Farmer sygt bagud på items, bare lige så I ved det. Jeg har 4.000 guld. Jeg farmer lige bot. Okay. Recall, ja. Altså. Jeg har 4.000 guld. Pas nu på. Jeg går og farmer min top wave. Jeg går tilbage ind. Nej, vi skal have nogen ind i midten. Jeg går midt igen. Hvor mange kan def midten? Jeg kan godt hard push top, og så def midt. Er der brug for det? Nej, bare bleed out. Okay. Det er en enorm god fight, den der faktisk. Ja. Og vi har det på... Skynd jer at komme tilbage med den. Ja, det den vil vi gerne have med i game crew. Ja. Så må Mads overleve, men han ikke er med på den. Ja, det er lidt ærgerligt, mand. Han er lige... Ja, der er stadig ikke bare til at vide det. Han har alligevel ikke noget at gøre med SO alligevel. SO, nej, det er også... Skynd dig midt. Skal jeg midt? Lucian skal i hvert fald. Ja, midt.
Ja, det tror jeg, fordi ellers så tager de næste wave, hvis de ikke gør det lige meget. Ja, Mumu pusher bund, så er den nødt til en anden, der går derned. Jamen, så, til, så går jeg midt. Det kan jeg godt. Jeg har også push op nu. Ja, jeg går op på den nu. Bot eller tower, det er low. Godt pusher. Eller godt defendet. Jeg kommer ind mod midten. Kan jeg tænke dig low? Skide godt. Go, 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 guys. Det kan I sagtens uden mig, det der. Nej. Sådan der. Ikke uden okay. Jeg er på vej. Jeg er her nu. Sådan der. Jeg har Vayne alene. Jeg var god til at få et assist. Jeg var bare punching back her, det. Satan. Der er så vender hun om. Jeg surrender. Ja. Yes, guys. Så kan jeg jo nå et game mere. Ja, har du... Kan du ikke nå så meget i aften, eller hvad? Jamen, jeg er ved at blive halvsyg. Jeg vil gerne have en ordentlig natsøvn. Jamen, det er fint nok. Jeg kan kun høre Meet om han... Jamen, jo. Jeg kan godt nå et til. Klokken kun 9. Ja, ja, men det er bagefter. Åh, oh, ja, ja. Ja, men nu er du halvsyg, så lad os hellere få Emil i stedet for dig. De sidste to games, vi har haft, de har været nogle, hvor vi bare lige havde sweepet dem. Ja, men det her, det synes jeg heller ikke er sådan... Altså, de er silvers. Ja, men vi kørte den... Vi kørte standard lanes, det har vi ikke prøvet meget. Nej. Sådan... Som med teamet. Det vil han gerne. Det gik jo meget godt, altså. Det kan man jo ikke være kæde af. Så første gang, jeg har spillet brav om et par måneder nu, eller sådan noget, tror jeg. Nå, ellers er der tanken derovre for. Du tager et eller andet med en måned. Er der nogen af jer, der har fulgt med i Worlds endnu? Ja, jeg sad og så det lige før. Vi lige startet på et game. Ja, de lige startet. Det er Vree, halløj, sad. Replay. Hvad siger du, Kasper? Er det fra i går, eller hvad? Det er fra tidligere dag. Den originale stream, den slukkede klokken 18. Den nye stream startede klokken 20 minutter over 7. Så er jeg tilbage, guys. Jeg starter. Mikkel? Ja? Du vil også gerne have aften, ikke? Jo. Ja, så køb to pakker af dem. Alright. Skal jeg røbe, hvem der vinder? Nej. Er alle klar? Jeg har trykket. Super. Jeg kan godt røbe, hvem der vinder. Det skal du ikke, din møgen. Jeg kan godt sige så meget, at det hold med Zona, der vinder. Zona er ikke med i det game her. Nå, så er det det næste. Zona er med, din møgen. Nå. Ikke først pick igen. Nej. Ej, TSM, de vandt over SK. Så du kan være lidt glad, Kasper. Yes, sir. Men hvad sker der for, der bliver voted Dragon? Nej, Dark Passage mod AHQ. Den er 50-50. Hvad sker der for den vote? Røg Fnatic ud, eller hvad? Nej, de er bare ikke med i det her gruppe. De to grupper, der spiller lige nu. Er det faktisk søvn om der modstander, eller hvad? Det tror jeg. Nå. Men hvad sker der for, et tyrkisk hold bliver voted 50-50 med et fucking taiwansk hold? Hvad banner vi? Har de Azir, vil du ikke lige se det? Det har de. Okay. De her first picks, så vi skal vel have Tristana væk. Også. Ja, det prøver jeg sikkert. Start med Azir, føler jeg, for der er større chance for, at de banner Tristana end Azir. Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, om vi skal banne Klopmav. Ban Tristana.
Jeg tror, der er større chance for, de banner. Jeg tænker bare, når de sidder med Asir, så har de helt sikkert en spiller, der gerne vil spille det. Det tror jeg ikke. Altså, de har bandet set, så det kan godt være, de vil spille en Kog'Maw. Eller en anden hypercarry. Nej, han er bare så meget flavor nu, fordi han kan alt. Ja, han er stor. Han kan alt. AP. Ej, det kan han dog ikke. Jo, du kører lidt spæn. Ja, ja. Lidt spæn og Nassau Tooth, og så kører du. Yep. Bare kælebjørn til ham. Nej, de tog din kast 6. Og så ban Asir. Har jeg set, det gider jeg ikke sidde og se. Jeg så et dansk, hvad hedder det, et dansk champion spotlight på Asir. Så siger de, jamen Asir, han er jo kongen over sandet, kejseren over sandet. Og derfor har de gjort alle hans emotion, eller de der, alle hans danser og sådan noget der, mega episke. Og så, prøv så at se hans dans, og så danser han og sådan en fugl. Og så flipper han bare ud. Du kan ikke både være luftens rotte og sandens hersker. Hvad vander vi som sidst? Vi bander... Yasho... Nej, ham har de. Morgana, Ryze, Nidalee. Ryze. Ja. Okay. Det er også, jeg har spændt med. Hvilken AP midlaner vil de gerne spille? Fordi de har bandet tre midlaner, eller? Nej, kan se til jungler, og Yasho sæt de bander alle næsten alle. Til dels midlanere. K6 har jeg hørt skulle være rigtig god midt. Ja. Men det, han er okay midt, men lige nu der ligger en jungle, som den patch han er. Der er faktisk rigtig mange, der kører ham jungle, som tager hans W, altså upgrader det først. Mm. Det er meget forskelligt. Det er meget smagsag med ham. Ja. Det kan jeg godt lide. Altså der er... Der er en Poke K6, jeg ved ikke hvad for en, men der er den der, hvor han kaster ting, det er Poke K6. Ja, det er en W. What? Så skal vi have Morgana, synes jeg. Okay. Og Lucian Morgana. Okay. Okay. Morgana. Okay. Det kunne være en Ezreal AP. Det kan det godt, men det handler bare om, at når de to står åbne, så får vi have dem. Det kan være Hecarim Mick. Det kan være Hecarim Mid. Ah. Just saying, de brugte DLSS. Det kan være Hecarim AD Carry. Jamen, de har faktisk brugt DLSS'en, Sander. Ja, det forstod jeg godt. Nu er det faktisk rimelig, enten at Hecarim top eller mid. Wow, Blaps. Wow. Wow! Nå. Jeg er sikkert sådan en diamond hold, der bare troller. Så skal vi vel have... Jarvan og... Så grim du er. Hvad så fanden grim. Skal jeg tage her? Slaps, du skal tage Jarvan. Jeg vil meget hellere have sejret. Har jeg slet ikke noget at sige, måske? Nej, du er support, Blaps. Jamen, jeg er sejren. Hvor er den henne? Det er pick order. Ja. Kan du fatte? Ja, det var fucking godt. Kan I huske, at vi sned ham idioten der? respekt pick order! Og så skrev jeg Blaps midt, og han var højere. Så fik jeg midt alligevel. Det var fucking godt. Hvad skal vi bruge runer? Nu har jeg fået så mange support room pages, jeg ikke aner, hvad jeg skal bruge. Okay, det er Hecarim top, så I skal gå to top, og så gå efter det offensive build og rape ham. Nej, jeg vil ikke imod en fisk. Jeg hader fisk. Det kan også være Elise top. Det var meget populært på et tidspunkt. Det kan være, de tænker, det er populært nu. I burde også kunne rape Elise. Ja. Hvem skal jeg tage imod fisk? Du skal tage en fisker. Det her føler er noget, vi gerne vil lane switch imod i hvert fald. Mads, tag en fisker. Der er Jax. Han fisker. Mads, hvad går op imod? Jeg ved faktisk, Jax er godt imod fisk, men... jeg tager ikke Jax midt. Nej, okay. I don't know. I don't know. Ari, er hun ikke god? Jo. Tror jeg ikke. Jeg tror, det er svært matchup. Altså, jeg tror, Syndra ville være callet, men det er jo ikke... Hvad med Kassadin? Nej. Sandra. Kassadin bliver smadret af fisk.
Altså, jeg tror Ari vil være rimelig. Nej, tag Orianna. Ori? Ja. Du kan godt have sygt. Så går altså, vi efter teamkommen, og så må det gå, som det nu går. Orianna bliver countered af Fizz, men hun kan holde sig kørende, hvis hun spiller godt. Og det gør jeg jo. Det gør du nemlig. Eller bliver smidt holdet. Det... Bare gør men, præcis det modsatte af, hvad du gjorde sidste kamp. Skal nok hvad gjorde jeg der? Du tager dig i hvert fald ikke i level 1. Så... Nej. Tremand Shockwave. Så det skal du også lade være med. Det gør jeg to det... gange. Det skal du lade være med endnu mere så. Ej, fik jeg ikke 4 den ene gang? Du ja, hjælper fik, ikke. Der, du fik der, hvor alle sammen kom ind under tårnet, der fik du bare helt lortet. Du hjælper ja, ikke din egen sag ved at hæve nummeret. Du nope. må ikke gøre det samme igen. Så nu har vi en OP teamfight combo. Der skaler bedre end i late game, den der skal. Men ja, Jana, der ikke må lande ultimate på mere end 2. Ja. Okay, det er helt top. Og vi har også en pick comp. Jarvan, Maokai, Morgana kan pick. Under guys, med mindre det fist top, det er set. Det er også set... Det burde de også kunne holde ned. Det er også set fist jungle. Ej, det hacker dem top for split pushing. Hækkerim top er også set i Korea, faktisk. Ja, det er en okay. ting. Er vi klar? Guld ja. 1. Silver 3. Platinum 1. Diamond 5. Platinum 2. Ah, de høje. Syra Diamond 5. Yes. Jamen, hun er jo fuck, hvor awesome, at hun spiller Syra. Hvorfor? Fordi det var min gamle main. Det er så ikke mere. Jamen, hvad har de? De har lidt pick som split push lort. Ja, de er lort. Vi har altså også en stak lort, så vi er udlignet på det. Nej, men de har lidt pick i Syra og Elise. Der det er to, de det er hun. Og så har de hackeren, der kører sit split pushing crap. Ja, hvis det bliver split push, fordi i LCS'en, der var han jo bare burst, hvor han kom ind, gangede, nakkede en mega hurtigt og gik igen, så det kan også være noget assassination, de kører. Det har jeg ikke set før. Det der, hvor Keenan, han spillede Hecarim midt, der fløj han jo bare ind i hovedet på dem med den sygeste movement speed, og smadrede dem så hurtigt, altså. Det må han ikke, så det kan han ikke. Mm-mm. Men han er ikke teleport, så vi burde have en helt klar... Ja, men der er en del Platinum-spillere end Diamond-spillere, så vi er rimelig undertæppet det her spil. Men... I bliver det er nok, også på. I bliver det, nok ganget i toppen. Det gode er deres jungler silver, ikke Diamond for eksempel. Det er okay. Først da sagde det, kan vi kun have guld. Skal vi ned i red buff? Ja. Åh, oh, for helvede, jeg købte en ping ward. Skal jeg fandme pisse igen? Nej, det må jeg sgu vente. Det vil vi andre være glade for. Lad os bare gøre det i bukserne, så kan vi også høre på noget dejligt. Det er ligesom, ved jeg godt, at pisse i bukserne er ligesom at have et ægteskab. Først så er det dejligt varmt, det gør. Og så senere, så bliver det sådan kløende og irriterende. Og til sidst bliver det fucking koldt. Ja. Kløende og irriterende? Ja, for det første, det bliver ikke kløende at tjene, hvis du pisser i bukserne. Det gør det sgu da sikkert. Men alle er ikke kløende at tjene, hvis du har et ægteskab. Jeg kan sgu da helt an på, hvordan det går. Okay, hun dør hurtigt. Nej, min for helvede! Hvad laver I? Jeg styrer på det! Så er mig klar på det her. Nå, kan vi ikke få sat en ward ud? Vi skulle bare lige have flash ud af hende. Altså, det var... Jamen, vi brugte ikke flash, gjorde vi? Nej, hun gjorde. Hun ja, gjorde vi gjorde ikke vel. Nej. Nå, lad os... det er fint nok, vi ved, det går godt. Jeg bigte noobs. Jeg var lige ved at blive gal, ja. Jamen, altså, jeg gik rundt om til at starte med, så jeg var ikke klar på det. Ej, det er fint nok, Sander skal have kills og sådan noget, men... Men, ja, det var lige... men guys! Vi havde jo flash alle sammen. Altså, hvis det virkelig skulle være... Ja, om de andre var lige i nærheden, og det var meget tid at kigge. Ja. Stadigvæk, det er et flash brugt på Syra over en kill. Altså, det kunne ikke have været bedre, men... Nej, men det kunne godt have været mere sikkert i hvert fald. Nej, meget mere. Altså, hvis vi bare basic attacket en gang mere, ikke? Så havde den jo... Åh, tog du blooper? Nej. Jeg basic attacket bare lidt sent. Hej, Hecarim!
Jeg kan ikke se nogen body nu. Jeg kan ikke se nogen body nu. Jeg var lige begge til at komme bot nu. Det var da en irriterende hest. Han har startet med Doran, så han er smart tanky. Har han teleport egentlig? Nej, han er ikke nice. Det kan ikke lade hans champion ikon teleport for mig, så... Så det ser jeg vil passe på, at jeg er dig, Sander. Han er en stor omvandrende teleport, guys. Fuck, ja, det er jo hyggeligt, hvis han lige pludselig kommer teleporten et eller andet sted hen. På grund af det. Wow, vi har fået ham hurtigt ned i liv. Og når han ikke har teleport, så er det rart. Normalt, så, altså, normalt så får vi dem hurtigt ned i liv, og så teleporter de bare tilbage, og så er det sådan, nå. Ja. Jamen, Hagrim er ikke særlig god til Lindswitch. Ej, nej, det er ikke. Det har du også prøvet det. Nej, det har jeg ikke, men jeg kan regne ting ud. Du mener Seraph, der er god. Seraph er også god, indtil de begynder at dive der. Okay, Lisa er næsten død. Ja, det var ikke et kill, vi kunne få det der. Hvordan kontrollerede du lige din keys der? Du plejer at være sådan helt for Tristana, for eksempel. Du havde fløjet ind under det tower der og prøvet at bruge alt det levelet. Jeg vidste, vi ikke kunne få det, så det var sådan, jeg kontrollerede det. Altså, hvis vi får hende, så er der dobbelt buff til os, så vi vil ret gerne have killet, hvis vi får muligheden. Som det der? Ja, ja. Oh, det er nice. Havde hesten ikke flash? Nej. Nej, han er ghost. Nå, ja, han er ghost, jo. Hold kæft, man, det havde jeg glemt. Jeg tænkte sådan, nu er exhaustet jeg uden grund. Og det kører fint ned i bunden også, Mikkel. Jo, de poker rimelig godt, men de får ikke taget så meget på tårnet. Jeg bruger min første recall nu. Ja, det, han har ikke teleport. Ej, det var super det der, guys. Det var så lækkert. Ja, det var også rigtig, rigtig godt. Det var godt, du lige callet, jeg ville gøre det, altså. Det var godt. Og så fik du double buff, for det hele er perfekt. Ja, double kill. For ikke at nævne det. Ej, det er ikke en dårlig start på Lucian. Min, no! Jimmy. Nu. Der er mit ward. Nej, min tower. Så var jeg ud af farmen med dig. Jeg har lidt sværere ved midt mod fisk, i hvert fald. Ja. Ja. Det vidste jeg godt, du ville få. Ja. Kom og bare gå! Åh, hvorfor skal den hest være så hurtig? Dumme hest. Okay, prøv se her, Blaps. Vi recaller ikke. Nu tror han, vi recaller. Vi går herhen. Kom herhen. Ja, så går han sikkert ned over dig. Så vi kan slå ham, så han ikke kan komme væk. Okay, det er kun recall, men der er ved med at færdiggøre det. Det er ved med at cancel den, hver gang den er tæt på. Okay. Nej, er nu han langt nok frem, så der vil være med recall. SS med. Morgana er væk, bare. Eller, klar? SS med. Ja. Snart han er færdig med de minions der, så går vi frem og ganger ham. Nu! Stod vi på en bord? Ja. Gå nedenom. Guys? Nå. Der er en hest i vores... Jeg er på vej op, Der er en hest i skov. Det er brug for. Det er for sent nu. Jeg kan godt lade fange dig med ham. Hvor står han herovre? Det kan give mig. Jeg håber, hesten hygger sig. Jamen, det der fik han en del farm på, fordi vi troede, vi kunne få kill. Ja, der går også tid fra min bottle. Han mistede så en del XP bagefter, måske. Altså. Jamen, altså ned, Mikkel. Elise bot, hvad? Jeg troede ikke, vi skulle komme ned. Nej, det skulle I heller ikke, men I mister tid på, at de kan gå hen og fuck mig. Bot ryger nu. Det er ikke, jeg forstår, hvorfor. Fordi nu har de brugt tid på at sende Elise ned bot, og så får de tårnet. Jamen, det har da ikke gjort nogen forskel, om vi har recallet eller ej. Nej, men så kunne jeg have fået top-tårnet. Nå, det har jeg
Ja, vi har fået top, det er længe siden. Vi kan rotere ned til Drag alle sammen. Ja, Elisa Lowe. Drag. Go, Kasper. 100 HP. Nå. Og, vi er her nu, Mikkel. Mads, bliv spist. Tag en hej. Fuck, det skader det ikke meget. Ej, første gang er noget, der skader det ikke en skid. Med de Beatles folk plejer at køre. Jeg klapper drag nu. Ja, jeg tror, det er for sent nu. Hun har recall. I orden. Men du har item valg. Han har kun Dolan's Blade Center. Åh. Oh. Jeg er død. Ah. Rock på. Så hold pres på den botlane, så han ikke kan recall. Får du ham, seriøst ikke? Ja. LOL. Ej. Good. Jeg fik ikke assist, LOL, what the fuck? Elise kommer bund. Jeg tror, Syra har meget damage. Oh god, man. Det er godt. Drag nu, eller? Elisa Lowe igen. Ja. Træk nu. Super. Hækker du om top? Jeg har TP'en, og der. Cyber bruger du. Elise kommer. Hun er ikke lukket mere. Nå, jeg har ikke mere mana, bare lige så folk ved det. Ja, så bare back off. Mads, du kan få blue. Ja. Jeg jumper over lige om nogle få sekunder. Det er, vi sidder med en rimelig god køring lige nu, guys. Takker. Hagrim kommer nok. Nej, gør han ikke. Jeg ser smidt. Hun er ikke lange væk. Stå, Mikkel. Mikkel er 2 leveler højere end hesten. Ja, det var bare tæt på at gå galt, det der. Jamen, jeg sad også og kiggede op. Hvad? Ja, han kunne have turnet der, hvis han havde haft backup eller sådan noget. Ja. Fisken fik blue buff. Ja. Det er fishy. Det er fish, jo. Mm. Jeg synes stadigvæk, du skulle have taget Jax, men det der fisherman-skin der, eller fuck det der. Angler Jax. Ja, ja, sikkert. Så kunne du lige fange ham i stedet for. SS Midt. Vi ved, hvor han skulle gå hen. Vi er rimelig gode wards. Måske ikke. Nej, jeg tror det er top. Ja, der er lidt top, men det kan. Lige Midt. Lige Midt. Der. Jeg ramte hende. Super. Tror jeg nok. Jeg har ikke spillet særlig meget Morgana, men jeg er rimelig overbevist om, jeg ramte hende. SS, stop. Kommer nok ind med. Kommer jungler eller gang eller et eller andet, tror jeg. Uff! Tjekker lige for ward eller noget. Nice! Jeg kommer ind midt op. Jamen, jeg fik brugt en del shit på det, så... Jamen, stadig ikke. Han bagger sådan helt løg. Skidvis overlevede det, men... Ej, de brugte også en del på det, skal det så også siges. Ja. Siren. Hvor der er Warland sted her. Okay. Så det kunne du i hvert fald godt lide. Elise er her også i hvert fald. Elise er bunden, hvad? Hun er her også, midt. Ja, vibe lap, jeg er der snart. Har du lyst til at komme top? Selvom vi kan komme low. Prøv at fryse lanen, så godt du kan. Der er Warland sted. Jeg nakker ikke nogen creeps. SS midt. Ja, der er wardet et sted her omkring. Der er lige blevet wardet her.
Vi har SS Syra. Mm. Ja, vi skal snakke om med Mikael i morgen. Eller på lørdag. Hva? Elise kommer med. Du bliver lidt gangrave, Mads. Ja. Syra nakker over. Jeg har 4-3 midt. Jeg tror, de er ward for dragen, og kan sige, at vi ikke går frem. Syra står der. Nej, jeg tror, det er fordi, han så, at vi ikke kom ned med minionsene. Jeg ved ikke, hvad fanden. Der er ward et sted her omkring. Han gik frem og tilbage 2 gange. Så de kan se, når vi kommer rundt derovre i hvert fald. Vi skal have ward i try, det kan jeg godt sætte. Ja, vi kan gå op og tage Vision Warden op i midten, hvis det skal være. Ja, lad os gøre det. Så kan vi også tro fest. Ja, jeg synes, det er svært at tage et objektiv lige nu. Jamen, vi har jo drevet dragen, så ja. Nej, Shyra. Tilbage, Mads. De er broken bot. Jeg kan ikke se, hvor top er. Hækkerim top igen. Go, go, go! Kom on. Ved du, hvor fedt er han? Han er midt. Han er stadig midt. Han går ned mod jer nu. Så pres midt. Han lader en ward der. Push midt, Mads. Ja. Der er 1 minut til dragen. Vi skal have ward op der. Ja. Jeg har ikke min. Jeg har en. Skal jeg bare puste den ned og så komme til jer, eller hvad? Ja, der er snart drag, så bare push midten. Okay. Jeg går lige nu op bag, inden den kommer. Okay. Kommer Elise? Ja. Jeg går op og sætter warden. Det kan være fisk. Hvornår kommer den, siger I? Så jeg på kick. Nej, jeg recaller lige først. Det gør jeg så også. Så går vi ned til dragen som det første, guys. Jeg har 2000 guld, det kan altså hjælpe lidt i fighten. Jeg har også en del. Så jeg lige smidt en vision ward her. Jeg har en for mig. Jeg tror, Hagrim går ned til dragen, fordi han har lige pushet top ind. Han skal recall først. Har du teleport, Mikkel? Det har ham 5 sekunder, så jeg går op top og pusher ind, så han skal komme derop, så kommer han ned til dragen. Så er der. De er meget magic resist, eller magic damage fokus. Hun har ikke wardet den boost der. Jamen jeg tror, var det der, du sagde, fisk og water mass? Nej, han wardet den der lille boost der. Ja, ude med del? Ja. Ja. Fint. Der er ward i den her også, og der er ward her. Jeg er nødt til at sætte bunden til pusher. Pas på, Mads, der er ward. Lige der, hvor du står. Lige der. De kommer ned bort. Ja. Vi prøver at komme væk, Blab, for de prøver lige nu at collab for os. Prøv at få... Nej, de vil ikke kalde gøre det. Er de blue, eller hvad? Mikkel, vi har nok brug for en teleport lige om lidt. Ja. Der er en ward nede på drag, du kan minde bag fra dem, hvis der... Ja. Ja, vi har brug for den nu, Mikkel. Hvad? Vi har pretty much brug for den nu, hvis du skal nå at være der til teamfighten ordentligt. Okay, nu dør jeg næsten. Okay, fisk ikke noget. Fisk ulti. Jeg slik tæt over, guys. Okay, vi outplayer dem bare. Syra er heller ikke ulti. Nej, jeg har en heller ikke Ezreal, så vi kan godt gå nu. Ja, jeg er ready. Der er ward i den der. Ja, jeg ved det godt. Er du klar, Sander? Ja, jeg er fuldstændig klar. Nå, den er væk. Ward den. Og han fuser. Der er ward der nu. Har du ult, hvis der er Mads? Yes, ja. Go, go, go! Jeg er Ezreal. Yes. Ezreal flasher. Ham. Fisk! Nej, der. Ezreal. Ja, fisk. Ezreal. Syndra, Syra. Disengage. Ja. Cool. Ja, det vandt vi på. Ja, så I kan få midtårnet også. Det ved jeg ikke, vi er ret low, så hellere måske.
De er også rigtig low. De går en tår, de burde bag os. Og vi har fået taget noget på toptårnet, ved jeg. Nej, ikke særlig meget. Kan vi gå og drage? Nej. Jeg tror jeg ikke, de er alle, de er lige igen alle sammen. Så klar til drage, så tager vi drage som det næste. Blue. Jeg er nødt til at gå op og tage top, der er en hel masse minions. Sander, kan du hjælpe mig? Sander, kan du hjælpe mig med blue? Nej, bare tage botfarm. Jeg venter bare. Jeg er bare bange for, hvis du tager dem, ikke? Så mister vi dragen. Ja, det kan godt være. Og det er det bare ikke det værd. Ja, nu går de drage. Ja, vi har ikke rigtig noget, vi kan teste med. Ej, jeg havde håbet på, at de brugte tid på at clear rundt omkring. Det er værd, Mikkel. Hvad? Den topfarm er ikke en helt drage værd. Vi havde ikke fået den alligevel. Jo. Nej. Så vi sagtens kunne. Vi har nok kunne holde den væk. Jeg troede, at de havde taget den for lang tid siden. Nej. Jamen, jeg sagde, du ikke skulle gå top. Jeg sweeper den her. Jeg har to midt. Jeg recaller, så kommer han ned. Jeg har ward lige der med Jimmy. Ja, det gør det. Midtårn, forsvare det midtårn, det kan vi godt. Der kommer en midt nu. Der står en fisk derude. Yes, jeg sørger ikke. Mikkel heller ikke, til gengæld. Top skal clears nu. Ja tak, ja tak. Vi skal presse noget. Der er Hagelum går top. Fisnold. Okay, der får lige blå. Der er ward på den, så vi skal lige sweep den her. Nej, det kan være lige. De kan ikke, jeg har ikke taget på contest over det. Tak. Der er ward den. Hov. Jeg er klar på fisk. Sådan. Vi er meget langt væk. Okay. Og du skadede på ham egentlig. Ja, jeg gør. Ja, rigtig fedt. Igen. Hækker du en pressetrop? Jeg går op til ham. Der er stor fang godt også. Andre kan skære ham af. Vi andre kan skære ham af, guys. Hvis vi spreder os lidt ud. Jeg kommer bare derovre. Eller det gør du, Susanne. Nej. Jeg er Mads. De tager midt tower på det der. Swaglord Hagerin. Nej, det får de måske ikke engang. Det tror jeg ikke. Fisk og top. Så vi burde have... Helt klart, så er de 3 mod 5. Ja. Lad os push midt. Push midt, de mangler 2. Det skal rigtig meget farm lige nu, men jeg tror ikke, vi kan få det alligevel, så... Vær klar til dive. Vi skal bare have minions. Efter skål. Lad ham tage top. Skal vi helst have noget til gengæld? Ja. Vi diver, når der kommer minions. Så skal jeg bold på mig. Nej, jeg skal den. Okay, det er klart. Det vi er fanget. Skal hun få løbet folk ud på tårnet? Jeg blev skubbet ud af... Fair nok. Jeg reddede en masse med ord. Jeg havde været død, hvis jeg ikke havde brugt et eller andet på mig selv. Nej, det er fair. Vi fik 4 ned. Jamen, de fik også shotdown på mig. Ja. Jeg tror stadig... Ja, jeg ved det ikke. Det er stadig worth. Det tror jeg også. Og det er jeg sikker på, det. Og fik vi noget? Nej, vi fik ikke rigtig noget på tårnet. Hvorfor er det, vi ventede på minions, hvis vi alligevel har tænkt os at dive? Det ved jeg ikke. Det plejer man at gøre. Jeg er ikke tanky nok nu til at kunne tage den fra starten. Det giver alligevel lige et par sekunder her. Og det gør også, at de ikke bare flygter tilbage. Ja. Ja. Altså det første tagskud er ikke lige for meget, men det sidste, når vi disengager, det skader sygt meget. Jamen ja. Hvis vi ser på replay, så har jeg også like 10 liv, når vi slutter. Har vi virkelig ikke dragtimer? Shit. Jeg tror, den er ved at være oppe, fordi... Ja, det er også for fornemmelsen. Jeg har fyldt dig længere til tiden, men det kan godt være. Jeg har teleport op, så jeg pusher top. Jeg kan gælde mig til, hvornår vi har taget det.
Der har vi cirka 17, hvornår de har taget cirka 17-20 plus 6, så cirka 23-20. Hagerim er top. Vi har bund, der pusher. Så vi skal have en teamfight midt. Jeg kommer herind, far. Nej, I pusher dem ikke allerede. Oh. Halløj. Nå, jo. Måske skal vi presse bund i stedet for. Jeg har tilpørt til top, hvis der. Er du tilpørt? Tilpørt. Hvad spørger Sander? Ja, det var det godt. Der er en fisk derinde. Kan godt have vores der. Ja, det er også godt. Han kommer til at tage toppen nu. Fisken kommer. De kommer nu. For midt. De får midt tager på det her. Hvis vi ikke kommer op og svarer. Nej, nej, for de bliver ikke i midten. De går ned mod jer. Nej. Jeg har ikke flere vores. Ikke dem bag os. Hvad er det? Nå, han er... Ja. Kom, guys. Godt nok, Mads. Defend midt, defend midt. Ja, jeg køber de der sko der, så jeg løber hurtigere, så kommer jeg. Jeg er afstraft, så folk kan tage tårnet. Fuck, vi beskytter godt lige nu. Jamen, det er stadig glastav, det kan lige pludselig kollapse for os. Gå hen over muren, Kasper, hvis du kan fange dem lige nu. Jeg ikke noget, jeg fisk er der ikke, fisk er ikke nede. Jeg kan lige nå henover. Dragen kommer nu her, de har lige sat ward til det. Kan vi ikke det her, vi har spildt for meget på Jo! Go, go, go! Ja, der. Go hacker, go hacker, go hacker. Hacker him! Ja, hacker, ja. Asriel, hvis... Nej, drag, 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 drag. Drag, drag, go, drag. Ikke spild noget tid. Ja. Godt lad, guys. Jeg sweeper på drag. Asriel er nærheden. Jeg er klar med... Men jeg har ikke særlig lang range på min Jamen, så lige kan bodyblock den, så han ikke kan kugle indover, så er det fint. Det er rigtigt. Åh, han er bare cheeky der. Lækkert. Lækkert. Blå op, blå op. Den skal jeg huske. Jeg tror, de har wardet den der. Jeg tager lige vores raids, hvis det er okay, Kasper. Det er helt i orden. Jeg skulle sgu da spørge mig om det, min mand. Er det okay, Mads Mus? Nu må I chill midt. Vi skal lige midt. Ja, jeg er i midten. Men jeg kan ikke stoppe så mange på en gang, tror jeg. Sæt mig, der gør mit bedste. Kom, så er det han. Jeg er først lige... Jeg går først fra... Nexus nu. Hagerim er top. Det kunne jeg så godt stoppe så mange, åbenbart. Jeg havde Syra og Esvel på mig, i stedet for at de gik på tower. Hvis vi skal lave en teamfight, så skal vi være hurtigt, fordi at han tager de tårne, den Hagerim. Jeg er nødt til at gå top. Der kommer også mange minions bot. Nej! Kom det, Sjøren. Nu har vi Elise. Fuck alle de flashes. Okay, jeg løber top på tækken. Hagerim er væk, Hagerim er væk. Så er det fint. Dem flashes, dem flashes. Oh, fisk, fisk er der også. Ja, der, der, fisk, fisk. Fang ham, fang ham, fang ham. Hagerim er der også. Guys, fang ham. Jeg kan ikke gå forward. Fisk ved, vi har vision på ham. Ja. Det skulle han da gerne vide i hvert fald. Nå, bot er top for ham. Ja, bot farm kommer vi til at miss igen. Ja, fisk. Dem flashes! Ah! Ah! Lol, er jeg shot down? Fuck, jeg er vild. Alligevel. Jeg er altså ikke særlig god til Morgana. Det kommer, Vlad, det kommer. Ja, ja, det ved jeg godt. Det er tredje gang, jeg spiller ind eller sådan noget. Kom så, Blabs. Jeg ramte! OP. Hvad der? Pas på. Nej, det kan jeg, når jeg først bliver stunnet, så er det det. Ja, så kan du gøre noget. Det er fint nok. Eller, det er ikke okay, men... Det går nok. Da fuck! Jeg tror, han går videre, så går han ind i pusken og står og venter. Jeg tror, hun vil redde sin AD, kan jeg ved at blive tilbage.
Så der ikke var jeg skulle. Jeg har teleport til midt lige om lidt. Jeg skal bare lige have lidt mere frem, så jeg kan færdiggøre med Randy og Tom. Ja, tre herinde. Jeg ved ikke, om jeg kan holde det her. Jamen, så må vi lade midt gå. Vagn op igen om tre. Så lad mig få... Jeg har også stået længe til tårn. Alt for længe. Det egentlig. Der er ikke noget, der hedder alt for længe, Blabs. Jo, for deres vedkommende. Vil du have navnet på det? Ved jeg det ikke? Jeg tror lige, jeg døde der. Nej. Det er bare et navn, vel? Nej, jo. Fish push your butt. For some reason. Guys, vi skal over mod bot, fordi ellers så kommer han bare gang os fra siden. Kommer der. Han er ikke ham. Pas på ham, fordi mig og Mikkel er der ikke. Måske skal vi push up, så vi kan tage en drage. Bare han er der først med 2 minutter. Nå, okay. Jamen, det er okay at være forberedt. Nej, for så er det nemlig når at push tilbage. Jeg teleporter ind, Jeg skal have noget. De har ikke nogen jungler nu i hvert fald. Jeg pusher midt op. Vi kan også få Baron. Midt. Ja, midt. Jeg er på den. Nå. Fisk. Sarah. Åh. Tilbage. Kom tilbage til mig. Der er en rot der. Lad os lige tage Blaze, det kan vi sgu godt lide. Er den lige blevet sat, Kasper? Nej, nu er der fået en før dig. Så har jeg fjernet den. Ja. Dragen er heller ikke op endnu, faktisk. Fisk er det noget. Ja. Ikke hvem? Der er nok rot lige her. Ja. Oh. Come on! Wow, han går beast. Ej, der var en mofo ham der. Pas på, Sander. Endnu en Elise. Push midt, der er to døde. Jeg tager ikke, fordi vi skal dræbe. Hvad med dragen? Hvor lang tid er det til den? Et minut. Nej, det kan vi ikke. Det kan heller ikke gøre noget ved. Jeg tror ikke, vi kan få ret meget ud af det der ud over penge, vi fik fra killsene. Okay, fint nok. Sorry, Sander. Bund, Sander, skal du tage noget ud? Bund. Ja. Men jeg har brug for assistance mod Fizz, han kan pretty much one-hit mig. Han er allerede væk, tror jeg. Ja. Jeg kommer. Lad os give it up. Jeg begynder på min Banshee's Vision på den der store lilla plet. 15 sekunder drager. Mads, hvor lige hurtigt blue, så vi drag. Ja. Eller omvendt. Jern, der er ikke i position til dig. Ja. Nej, jeg er i gang med Banshee's Bale, så jeg kan overleve lidt. Mod Fizz, for eksempel. Fordi ellers kan go. Jeg kommer. Bare, I kan bare trække den ud. Ja, satan. Ja, det kan du ikke engang finde ud at trække den ud, hva'? Man kan ikke ramme dem, man. Og... Jeg tror ikke, de har ward ind i pittet, for jeg var lige nemlig nogen rart lige før. Nej, de ved ikke, vi laver det. Der er to top. Jeg er på vej derop, men jeg har brug for mere end en i hvert fald. Ja, jeg kommer derop. Vi skal alle sammen top nu. Brug ult, Sander, hvis det er. Ja, det har fandme også tænkt mig. De er væk fra midt. Er du klar, Sander? De kommer her. Så Syra er her. Oh, gå efter hende. Go. Du lige skal meget fra midt. Fuck, I tanky, man. Jeg spiller. Uvel, gør nu. Oh my god! Der er ikke noget, der hedder. Hackerin bot. Push Baron, guys. Jeg kan defender på Hagerim. Okay. Godt spillet. Nå lige at redde dig med mit skjold. Insane peeling for jer, guys. Alle sammen.
Ja, der er 4 sekunder, Sander. Jeg spawner nu. Lol, jeg kunne kun ramme dig, når han nokker dig op. Jeg kommer ned. For helvede, guys, det gjorde I godt. Men I har ikke noget smite dernede, guys. Så der er Samson godt? Ja, men det er fik den. Skal I fandme ikke dø, så? Jeg gjorde. Det var ikke så smart, valgt det der. No. Hvor mange ryger vi? Jeg er på vej. Prøv at hjælpe Mikkel. Jeg prøver. Nej, okay, det er fint. Det er fint. Det var kun mig, der røg. Det var worth it. Okay, er det worth it? Nej, vi skulle ikke have taget. Så længe der ikke er flere, der dør. Ram den. Tillykke, Blaps. Hvis det styrker din selvtillid. Men det var bare, at det ikke gik ind før, så... Nå, okay. Rigtig info, faktisk. Jeg kan godt være, du gerne lige vil fortælle det, så du sådan lige er ramt din faktisk, bare så I lige ved det. Nej. Wow, du skader. Jeg er der ikke. Jeg er Elise over. Jeg er der heller ikke. Hvad er det? Hal. Kalder du det der Hal? Push mid, så. Exhaust the fist. Jeg tog et strøn for dig. Nej, så dodge jeg hende med jump. Nej! Nå. Push mid, og så er der en hippetag i hvert fald. Ja, jeg er fuld liv efter at lege med Elise og Fizz. Det er godt, du kan tage en tvang, Jimmy. Hækken går top. Der er fuck. Han kan ikke stoppe os. Ja, det er måske rigtigt. Sindssygt godt. Der er ja. Red og blue. Rød, ja, der er simpelthen rød, og den kunne jeg godt bruge i hvert fald. Top pusher Mads, nok. Oh. Jeg har fint på grønter. Mikkel, har du tænkt på Mikkel? Nej, det brugte jeg. Jeg kan gå derop. Jeg var bare tilbage. Jeg kommer også op. Og for det, vi kan bare leve derop. Rikke, hvad laver du? Jeg tog lige og tog en ward. Okay. En pink. Jeg er næsten full build, guys, så... Han er der. Ja. Nej, vi kan ikke nå at fange ham. Jo, det kan måske godt. Smidt. Men det kan jeg godt til mig. I kommer også. Ja, jeg kommer også med. Fizz og bot. Jeg er nødt til at... Jeg recaller lige. Fordi det har jeg lyst til. Jeg kommer ind på siden, hvis vi fortsætter. Jeg ved ikke. Kæft, hvor er du stærk. Det var mig, der slog mest der. Mads, du er blue. Jeg sagde jo heller ikke nogen navn, Mads. Nå, okay. Eller klarer du fint uden. Fizzbot. Lige nu kan jeg godt klare mig. Ja.